Og så er der fast arbejde og motorolie under neglene. For selvom det her måske mest ligner noget, der skal sendes til skrot, så er der stadig mange kilometer i de gamle motorer. I hvert fald når de har været i hænderne på folkene på Danmarks førende virksomhed inden for motorrenovering i Viborg. Hos AC Motors i Viborg får de ødelagte motorer til at køre igen. Der har været en masse vand i af en eller anden årsag, om den har taget en pakning, eller der regner ned i udstødning, eller nu ligger den i en båd, så der kan jo være sket alt muligt. Den her motor, den er slidt, og den skal bores op, så den bliver frisk i cylinderen igen. De er eksperter i at renovere alverdens maskiner. Vi har mange rendegraver, som alle kender. Man kan lege forskellige steder, men også til traktorer, majtasker, til tog, til både motorer. Og så laver vi lidt jetski og lidt diverse ting, så det er meget altid. Men for at medarbejderne kan holde deres egne motorer i gang, er det intet mindre end kokken fra det danske catering-landshold, som laver frokosten. Hvis de er glade for det mad, de får, så tror jeg også på, at de kan yde lidt mere. Når en ødelagt motor skal renoveres, starter processen hos Frank Andersen, der tager billeder af den. Så vi ved, hvordan har den været samlet, inden vi begynder at flå det hele fra hinanden. Så har jeg også en idé, når jeg skal til at samle den igen. Hvordan var det nu lige, for eksempel, hvordan sad et beslag, eller hvordan sad der nogle bolde og noget. Så kan jeg bedre holde styr på, hvordan tingene lige ser ud. Derefter bliver motorens dele skilt i atomer. Så det er jo så min opgave her til start med, når vi får det hele skilt af og målt ud af det. Så laver vi en liste over, hvad for nogle reservedele vi skal bruge. Det er jo lidt ligesom en æske med tekniklego, kan man sige, altså, hvor vi har lavet vores egen manual, og så skulle vi jo gerne så nogenlunde have styr på, hvor vi har tingene, så vi kan finde dem, og så få det sat sammen igen. Og hvad hvis der er en klods tilbage? Jamen, så skal vi jo til at tænke os rigtig godt om, fordi det skulle der helst ikke være, medmindre det er en klods er blevet skiftet, ja. Så det er med at holde styr på tingene i hvert fald, hele vejen. Virksomheden modtager dagligt ødelagte motorer, og her er det en motor til en minilæsser, som skal fikses. Den skal bores op, så den bliver frisk i cylinderen igen, fordi den har været kørt varm. Så den har fået nogle træls rivninger ned i cylinderen. Nu går den faktisk ned og skærer noget af cylinderen væk, så du får boret op til det nye stempel. Det er altafgørende, at boremaskinen bliver indstillet efter de helt nøjagtige mål. Hvis jeg nu bruger 500 dele over, jamen så er motoren allerede slidt 500 dele. Så den skal være på mål, fordi så er den helt spritny. AC Motors blev grundlagt i Viborg i 1950. Dengang hed virksomheden Midtjysk Cylinderservice. Vi har altid været sådan en 7-10 personer, men for 2 år siden købte AC Group, som også ejer AC Lolik og andre i koncernen AC Motors, eller Midtjysk Cylinderservice. Og så har vi ligesom set mulighed for, at der er et stigende marked her i forhold til renovering af produkter. Virksomheden skiftede navn til AC Motors og har siden fået et større fokus på bæredygtighed. Vi kører også brugte motorer op og sørger for at se, hvad for nogle dele kan genbruges. Hvis hele motoren kan genbruges, så laver vi motoren op og gør den klar til salg, så vi kan sælge den til nogle af vores kunder. Men hvis der ikke hele motoren kan bruges, så tager vi de dele ud, der kan bruges, renoverer dem op, og så sælger vi dem også som brugt. Udover at opkøbe og renovere motorer, så laver AC Motors også nichemaskinearbejde. Jakob Smed Christiansen er i gang med at reparere en del af en vakuumpumpe til et køleanlæg. Den er ødelagt på lejested eller pakdåsested hernede. Så skal det her bearbejdet alt drejet af. Efter afdrejningen skal han stålblæse den. Her må vi ikke komme med ind. Det er aggressivt forhold, kan jeg sige det. Det er simpelthen stål, vi blæser med. Det kræver særligt udstyr, fordi der kommer en masse stålsplinter, når delen til pumpen skal have en rå overflade. Derefter bliver metalpulver opvarmet, og så bliver det nye jern sprøjtet på. Det, der er sket nu, det er, at nu har vi simpelthen blevet sprøjtet op til den lavtykkelse, jeg godt kunne tænke mig. Så nu er den sådan, det er klar til slibning. Til sidst bliver pumpen slebet, og så er den faktisk så god som ny. De mange renoveringer giver en masse spåner,
Derfor sørger Carl Ibsen for at holde værkstedet rent. Jeg går og gør maskinerne lidt rent efter, de har været brugt. De fjerner det, hvis der er lidt spånder og sådan noget. Han er i flexjob og arbejder 3 timer 4 gange om ugen. Det er fordi, at jeg tidligere er gået ned med stress, da jeg havde eget firma. Så det er jo alvorligt ved mig. Og så har jeg været ude for en arbejdsulykke også, og jeg har kun 50% på lungerne. Lungekapacitet. Og så døjer jeg også med både astma og kol. Så der er lidt at slås med. Og hvordan er det så at være her 3 timer om dagen? Det er dejligt at gå og have lidt at stå op til at komme lidt ud. Han kalder sig selv fejedreng, men han har en vigtigere opgave. Jeg har en meget vigtig opgave. Jeg skal ned og ud efter mad. Skal vi gå ned og kigge på det? Den varme ret. Vi får altid den varme ret. Og onsdag, det er så vegetarmad. Den er ikke så populær. Men det er godt, I er om tirsdagen. Der er maden bedre. Så er jeg ved at være klar til at afgang. Så kører jeg. Skal I med ud til bilen, eller? Det er så vores firmabil, vi har her ved AC Motor. Nogle kalder den også pizzabil, fordi den hovedsageligt kører mad. Men altså kører jeg også budkørsel, hvis der skal hentes reservedele, eller så kører noget. Så jeg smutter over og henter mad. 5 minutters kørsel fra AC Motors ligger køkkenet, som laver mad til de ansatte i AC Group. Her er det ikke hvem som helst, der er køkkenchef. Det er nemlig den tidligere guldvinder fra det danske catering-landshold. Selve konkurrencemaden er svær at flytte direkte over i køkkenet her, fordi det der er forskel, det er, at når vi træner op til en konkurrence, så har vi måske 2 år til at udvikle en menu og øve den, og så afvikle det 1 dag. Og her der har vi 1 dag til at planlægge og anrette og gøre klar. I dag er der fyldte tortellinier med broccoli og bacon på menuen, og der går minimum 4 måneder, før den samme ret igen bliver serveret. Vores vigtigste opgave er egentlig, synes jeg, at holde variationen. Når det er de samme mennesker, vi laver mad til dag ud og dag ind, så synes jeg, at variationen er rigtig vigtig. Jørgen Sermark Andersen er i gang med at renovere et topstykke, som har siddet på en bådmotor. Topstykket er den øverste del af en forbrændingsmotor og skal blandt andet lede luftdampe ind i motorens cylindere. Han slår en ny sædering i, fordi den gamle var slidt. Efter monteringen skal topstykket trykprøves i 62 grader varmt kar. Det er jo for, at vi kan se, hvis nu der er en revne i, eller der er et hul et sted, måske noget, der er rustet, eller at hvis nu den havde slået en revne, efter jeg havde monteret sædringen, så pumper vi topstykket op med luft. De her 4 bar har vi cirka nu her. Når vi så putter det ned i vand, det er lidt ligesom, når man tjekkede sin cykel i gamle dage, du ved, om slangen den var udtaget, ikke også? Så tog man slangen ud af hjulet og pumpede den op, og så puttede slangen ned i en spand med vand. Det er sådan set egentlig det samme, vi gør nu her. Og der er vi ikke i tvivl, hvis der er en revne i, jamen så havde vandet boblet helt vildt, ikke også? Og så havde vi jo kunne se en masse hvid skum ned rundt om revnen her, ikke? I værkstedet er der også andre specialmaskiner. Maskinen her bliver brugt til en særlig form for slibning af cylindere. Det er egentlig sidste finish, inden emnet er færdigt. Det kan være for at opnå en nøjagtig diameter og en rund diameter, og det kan være for at opnå en overfladeruhed, som der stilles høje krav til. Med sten og olie bliver materialet finslibet og pudset. Jamen, den har jeg lavet overfladen hen, sådan der ingen ridser er i nu. Der har vi en ruhedsmåler heroppe, som man kan lægge ind i den, og så måle ruheden. Når alle renoveringer er færdige, bliver motorerne sendt tilbage til kunderne. Og selvom ordrebogen er rigtig god, håber direktøren, at de i den nærmeste fremtid får endnu mere at se til. Vi vil også gerne være skandinavisk førende, og lige nu er i hvert fald en af Danmarks førende. Men det tager også tid at udvikle sig, og vi skal også have virksomheder til at følge med, og vi skal have de rigtige rammer, så for hele tiden har de rigtige maskiner, så vi også kan udføre vores arbejde i høj kvalitet. AC Motors forventer at ansætte 7 medarbejdere i produktionen i løbet af i år.